Har du prøvet at blive forskrækket over en edderkop? Så er du sikkert enig med mig i, at det ikke var dig, der bevidst valgte at blive forskrækket. Det var din underbevidsthed. Dit ubevidste sind, som tidligere er blevet programmeret, altså overbevist, til at opfatte edderkopper som farlige, og som nu forsøger at advare dig, præcis på samme måde som underbevidstheden forsøger at advare os med en følelse eller fornemmelse, hvis vi kommer nær en kant, hvor vi kan falde ned. Mange tror ikke, at man kan ændre uhensigtsmæssige overbevisninger, som for eksempel angst eller fobi, men overbevisninger er som udgangspunkt ikke noget, vi er født med. Det er noget, vi har fået indkodet på et eller andet tidspunkt i vores liv, og alt, hvad der er indkodet, kan også omkodes. Det er præcis, hvad bogen Positiv Hjernevask kan hjælpe dig med. Bogen giver dig en grundig gennemgang af underbevidsthedens styresystem, praktiske eksempler og lette øvelser. Den fås som fysisk bog, e-bog og lydbog. Du finder den hos din boghandler eller på nettet.